rigtigt jul mere. Jeg ved ikke, om man kender den der følelse af, at så er julen overstået, så er det bare det, ikke? Altså, du har gået og ventet i en måned, og så, ja, så er det bare det. Ja, nu er det bare dumt. Ja, dumt. Men så er det virkelig godt, at vi er her for at redde jeres efter jul. Det er faktisk rigtig godt. Vi har nogle gaver. Vi har stadig nogle gaver tilbage. Så... Ja. Den 26. anden juledag, der skal man også fejre lidt med nogle gaver, det synes jeg. Ja. Det synes jeg. Så det er derfor, vi i dag er her for at fortælle jer om en super fed konkurrence, der kommer til at køre på vores kanal. Og den går simpelthen ud på, at du kan vinde vores helt eget makeup kit. Og hvis I ikke har set det, kan vi lige hurtigt forklare. Vi åbner med, det må I stadig kunne se. Vi har en øjenskyggeplette, der hedder Shadows of the Night. Med 10 forskellige farver i, der er pisse penge. Ja, jeg ved ikke med dig, men jeg har altså brugt dem til de fleste looks. Ja, det har jeg også. Og så har vi en bronzer, den kan både bruges til kontur, og så ser sådan varmt ansigtet op. Ja, den minder lidt meget om Hula, hvis I kender den. Og ja. Hula har været vores yndlingsbronzer, så jeg ved ikke længe. Så det her, det er... Ja. Og så har vi selvfølgelig vores elskede mascara, som hedder Lashtastic. Og hvis vi ikke sagt, så hedder Bronzer Fixit. Det der er med mascaraen, den har ikke været på vores... Eller på hjemmesiden, ikke vores Fixit. Den har ikke været på hjemmesiden, fordi der har været noget med producenten og alt andet, så... Men den er der altså nu. Den er der nu. Så hvis du har været inde på den før og sagt, lige der er en eller anden mascara, det har vi, og den er der nu. Ja. Og nu kan man også købe det hele som kit. Men hvis vi synes, at vi skal komme til konkurrencen, og den kan jeg lige forklare lidt om. Det, der kommer til at ske, det er som sagt, at man kan vinde de her tre ting, og det er som et kit. Og der kommer til at være to vindere på vores kanal. Du kan også gå ind på de andres kanaler, de andre tre piger, Sara Dyrehave, Victoria Garber og Simone Wulf. Og så kan du også vinde deres kit, og der bliver også fundet to vindere sådan på deres kanaler-agtigt. Man gør det her først, ja. Det er lidt af en lytterkonkurrence, men kommer til at køre fra den 26. altså i dag, til den 31. hvor vi så finder vinderen, og den bliver offentliggjort den 2. januar. Det, som konkurrencen går ud på, det er, at du skal have en Instagram, og så skal du lave dit bedste nytårslook. Og så skal du tage et billede af det. Yes, vi tager et billede af det. Og så lægger du det op på dit Instagram og skriver, hvorfor det er, at du fortjener at vinde vores kit. Så nu tænker jeg sikkert, hvordan finder vi det her billede? Det gør vi simpelthen ved et simpelt hashtag. Hvis I gerne vil deltage i konkurrencen om vores makeup kit, så skal I nemlig sige hashtag hot beautystuff makeup. Lige ud, meget nemt. Derudover skal I også tagge Icon Next. Og det er sådan en underscore imellem Icon og Next. Ja. Men det kommer vi til at skrive ned i beskrivelsen. Ja, så hvis I vil have alle informationerne sådan virkelig, så går det også. Der kommer til at stå nogle konkurrencebetingelser nede i beskrivelsen. Det, så det er alt det kedelige, men I bliver nødt til at læse det, fordi det er sådan der, hvad du må, hvad du ikke må, og hvad du skal gøre for at deltage i konkurrencen fuldstændig. Så gå ned og tjek det. Jeg vil bare råde til, at I skal bare svare dem med det samme, når det er for at vide, at det er dig, der er vinderen. Ja, det er noget, når du lige vundet, og så kommer du lige, altså, tager lige på ferie med min bedstemor, og så kommer du tilbage fra ikke noget internet og finder ud af, at du har vundet. Så må du lige sige, prøv at bedst, vi skal lige komme ind og finde noget internet, for jeg skal lige tjekke, om jeg har vundet de her mega seje produkter. Ja. Jo, vi skal faktisk også lige sige noget kedeligt til sidst. Vi har haft en konkurrence kørende på vores video, hvor man kunne vinde vores bog, hvilket var super fedt. Vi har fundet en vinder på både YouTube og Instagram, og det har vi faktisk fundet for lang tid siden. Og vi har en rigtig sød vinder på Instagram, som gerne vil have sin gave, men vi skal gerne sende det sammen. Og så sker det, at vores YouTube-vinder har valgt ikke at svare os, og det er selvfølgelig rigtig nederen, fordi du mister at få den her bog, og det vil du selvfølgelig gerne have, fordi du har deltaget i konkurrencen, kan jeg fornemme. Så det er sådan, at vi bliver nødt til at finde en ny vinder. Yeah. Og derfor har vi fundet en ny vinder på vores video. Du finder vinderen på... i videoen, vi har skrevet en besked til den kommentar, der er blevet skrevet, og så står det også oppe i beskrivelsespunktet. Så hvis der er, du har deltaget i konkurrencen, så skynd dig at tjekke, om det er dig, der er vinderen. Og så kontakt os hurtigst muligt, fordi vi vil altså rigtig gerne have sendt den her afsted. Det var lidt meningen, at det skulle komme sådan en julegave, men det nåede man ikke helt. Og så er der ikke meget at sige, håber vi deltager til konkurrencen. Og lad os bare håbe, at vi går ned og tjekker vores makeup-produkter ud. Det er faktisk sådan, at vi har lavet en hel video, hvor vi tester de her makeup. Det er jo linket ned i beskrivelsesboksen. Sofie har lige lavet et makeup, hvor hun bruger makeup'en. Og der kommer snart en video fra mig af, hvor jeg også bruger de her makeup produkter, men det bliver ikke en helt normal video, men det kan I jo så se. Det bliver spændende. Det bliver spændende, ikke? Så husk så altid. Like og abonner kommentar, og så ses vi i vores næste video. Hej hej!